Velkommen til dagens etappe. Det er en enkelt start fra Düffenmøll og ned til Alspig. Her ser vi rytteren i den gul førtrøje. Og så er startgavn. Hun kører den her. Det ser super ud. Kræv at se en farlig fin cykel. Og her i baggrunden har vi Düffenmøll igen nu. Så har hun indhentet den først. Og hun gør klart angreb. Hun smider op en ståkling, og hun kører lige forbi. Og det er endda en elcykel, hun har kørt forbi. Det går blandt. Og her kommer hun ind af Kalikus. Den samme vej, som Tour de France kom ind af i 2020. Det bliver en fantastisk udsigt, de får, når de kører hen af vandet. Nu er mål i sigte. Marie Kirk, den ligger lige bagved. Fantastisk, flot kirk. Og nu sætter hun en spurt ind. En spurt, den går helt ned mod målstregen nu. Og hun er i mål. Og her blev hun taget godt imod af sin kollega, som får en super high five.